I går var en meget, meget stille dag i Transferland. Det må vi erkende, sker den her. I går, meget, meget, meget stille dag. Det var jo, det var ikke så spændende i går. Det var det ikke, vel? Men i morgen, jamen, der skal Danmark møde Slovenien. Det er forholdsvis vigtigt. I nederlag der, så rammer vi bunden på den sygeste klinge, ikke? Så det må vi lige, må lige se, hvad der sker, Beppe. Vi springer ud i det, Beppe. Vi har ikke så lang tid, så vi kører. Og der var jo meget snak om, ikke? Det er, man skal altid tage det med et gran salt. Når der står en spiller på vej til United, der stod Kim Min-jae, at den var sikker for United, og han havde besluttet sig, og så videre, så videre, ikke? Ja. Kim Min-jae er klar til at acceptere Bayerns tilbud, ikke? 5-årig aftale, ikke? Har lige været med til at vinde mesterskabet med Napoli, ikke? Fast mand for Napoli. Så han er jo åbenbart en giga. En gigagud, ikke? Og fordi United ikke har styr på ejersituationen og så videre, ja, men så køber de ikke Kim Min-jae. Man kan først købe ham her den 1. juli, men det er sådan set ligegyldigt, hvis du har en aftale på plads, og han har besluttet sig, og der er begyndt at blive kigget på, hvor skal han bo i Tyskland og så videre og så videre, ikke? Ja. Han siger her, at Romano, han siger her, at Kim Min-jae joiner Bayern. Så det er slut med Kim Min-jae. Så alle de drømme, man havde for United, at man skulle signe Kim Min-jae, det er 100% slut. Det er ikke 100%, det er ikke here we go, men den er 99,9% sikker. Når der står så meget her med Romano, ikke? Final stages, ikke? Lige mangler i nogle detaljer. 5-årig aftale, han er klar til at acceptere. Den er ikke underskrevet, men det er meget snart, ikke? Okay, release clausen, ja, okay. Med mindre andre klubber kommer med en højere løn, så kan det være, at den kører. Men det tror jeg ikke, der er nogen, der gør. De har sikkert, han bliver sikkert betalt glimrende i Bayern. Så den er ikke 100%, jeg vil sige 99% er den, ikke? Med mindre de får stress i United, men jeg tror ikke, at det er en prioritet. Så det er jo en prioritet for United at få en ny forspiller. Det er det jo. Men vi skal lige huske prioriteten igen i United. Hvad er prioriteten? Første prioriteten er en angriber. Fordi du har ikke en angriber. Du har Martial, han er ikke et menneske. Men du har Weghorst, som har scoret 0 Premier League mål på 6 måneder, ikke? Ja, det kan du ikke have, jo. Så har du jo nede i forsvaret, så har du Lindeløf, ikke? Du har jo Lindeløf, du har jo Varane, du har Martinez, og så har du Maguire-kuden, som er 4. valg, ikke? Så derfor så vil det være rigtig lækkert at få Kim Min-jae ind, men det er bare ikke en prioritet for United. Vel? Så forsvaret bliver ikke opgraderet i hvert fald lige nu, det gør det ikke. Men Bayern har lukket her Kim Min-jae, ikke? Og sådan er det, du ved, når United ikke kan lave sådan nogle deals her, så kan det aldrig nogensinde vinde Premier League igen. Aldrig nogensinde. Næste sæson, der bliver det. Der bliver det top 4 igen, som det handler om. Og så handler det om at være glad for top 4, hvis det lykkes. Ikke? Og så får også en stor chance for at blive nummer 6. Når man ikke kan lave de her deals, så kan man ingenting. Men Kim Min-jae joiner Bayern, ikke? Hurtigt videre, ikke? Og der er jo kæmpe oprydning i gang i Chelsea, ikke? Brøjer, jeg tror, han er angriber. Ja, jeg tror det. Jeg tror, jeg har set ham en gang. Måske har set ham en gang, ikke? Ja, han er ikke blevet diskuteret i dealet mellem Caicedo og Brighton, vel? Så ja, nu må vi se, ikke? Pochettino vil gerne arbejde med Brøjer i preseason, ikke? Og så må vi se, hvad der sker, ikke? Og det er jo også vigtigt, når man får signet Kim Min-jae, så det er jo lækkert, at man får signet ham, så han kan være med i preseason, ikke? Sidste år, der havde United Eriksen heller ikke med på preseason sidste år, vel? Altså kom han meget, meget, meget sent. Casemiro ikke med i preseason, Anthony ikke med i preseason. De kom ind til aller sidst i transfervinduet, ikke? United skal nok signe nogen, men det bliver nok 1. august, de signer nogen. Det bliver nok 1. august, ikke? Så ja, det er bare, hvad det er. Fodbold, det bliver vundet jo på divisionsgangen, jo. Det gør det jo, ikke? Hvis man har en dårlig ledelse, så spiller man også dårligt på banen, ikke? Sådan er det, baby, ikke? Hurtigt videre, ikke? West Ham vil jo gerne have en, de skal have en afløser for Declan Rice og Paulinho. Han er en mulighed. Jeg ved ikke hvor interesseret han. Jeg ved ikke hvor interesseret han er i at skifte fra Fulham til West Ham. Det er jo, ja, det skrider op, ikke, men
Jeg tror faktisk, Fulham slår over West Ham her nu. Ikke, det er jo ikke sådan, det er ikke rigtig en upgrade for ham. Det kan godt være, at han får noget mere løn, men det er jo ikke sådan, så er det West Ham, de kommer top 4 eller et eller andet, vel? Han startede altså inden for Portugal i går, ikke? Jeg så noget af kampen Portugal i går. Jeg så første halvleg, og så kunne jeg altså ikke mere fucking smadre. Jeg var virkelig, virkelig træt. Jeg så noget af Portugal, Portugal-Bosnien i går, ikke? Jeg så Bernardo Silva score her efter første halvleg, og så slukker jeg for smadret, ikke? Men han startede inden par linjer her, ikke? Han startede inden. Og starte inden for Portugals land, så på midtbanen, det... Han spiller altså, mine damer her. Han spiller 87 minutter. Så der må være større ambitioner, når man starter inden for Portugal. Altså det er jo... Det er jo ikke små ting, jo. Vel, på det her portugisiske land, så er som... hvor der store navne hele vejen rundt, ikke? Så må den ikke, ambitionen er lidt større for Portugal. Det virker mærkeligt, ikke? Så ja... Ikke, så det må vi se, ikke? Og ja, Kanté, han har bestået sit andet lægetjek med Al Ittihad. Vi ved godt, at skiftet til Al Ittihad, det er så lang tid siden, så det er bare kedeligt. Kanté, en af de eneste Chelsea-spillere, man nogensinde kan synes om, ikke? Hurtigt videre, ikke? Røvsygt at skifte Saudi-Arabien, men hvad fanden skal vi gøre, ikke? Dumfries, han er stolt af at være indre spiller, ikke? Han har haft to fantastiske sæsoner, ikke? Han har ingen grund til at forlade klubben, men vi ved, at fodbold kan være dynamisk, og vi må se, hvad der sker. Ja, han er okay, Dumfries. Han er ikke dårlig, vel? Han var også mulig for United sidste år, men det blev ikke købt, og han kommer ikke til United. Det gør han ikke. De har Bissaka, og Dalo, det kommer ikke til at skifte ud af der. Det kunne være varmt, men det gør de ikke, vel? Man må nøjes med det, ikke? Så der er en eller anden her, Thomas Araujo, som har det samme efternavn som Barca-missen, ikke? Nå. Premier League og Bundesliga-klubber kigger på ham. Det kan vi ikke tage os af, baby, vel? Så er det Southampton talent, Dominic Ballard, eller hvad det er, man siger det. Ham er der også nogen, der kigger på hurtigt videre, ikke? Og der var den, mine damer og herrer, ikke? Der var den. Den er underskrevet Joselu her til Real Madrid. Rigtig lækker signing med dem her. Det er no joke. Det er lækkerhed, det her. Det er deres nye andet valg på 9. positionen, baby, ikke? Scorer 3 mål i 3 landskampe for Spanien, mine damer her, ikke? Han spillet 3, han har fået virkelig, virkelig sent debut for Spanien. Han første debut, da han var, hvor meget var det? Det var 30, 31, 32, et eller andet. Debut for Spanien, så det er en rigtig, rigtig lækker signing. Kun et år i kontrakt. Kun et år i lån, ikke? Fordi de skal jo ikke have ham så meget. Du kan se, de har mulighed for at købe ham. Det er ikke noget, de skal. Man kan se her, kun 1,5 millioner euro. Så det er ikke meget vel, og han er klar til at gå, han går også ned i løn og så videre. Fordi han vil bare gerne tilbage til Real, spille en sæson, og han skal nok score 10 pladser i de forskellige turneringer. Det skal han nok. Så det er en gudesigning for Real Madrid. Gode midlertidige signing, så får de Mbappe ind senere på, i vinduet, må vi gå ud fra. Det er ikke sikkert, at Mbappe skifter. Det er jo stadig 200 millioner, eller hvad fanden det bliver, ikke? Nu må vi se med Mbappe til Real Madrid, men jeg synes, det er en gode signing. Det er det. Ikke? Selvfølgelig, det, altså, du signer ham som første valg, så er det noget lort. Men han kommer til at sidde på bænken i hver evig eneste kamp, og han kommer til at sidde på bænken med sådan en smil her. Han er så glad for bare at være der, og han har altså også fin kvalitet, ikke? Det er en god sejr for Real Madrid. Det er det. Selvfølgelig en short-term aftale, men god for næste sæson. Det synes jeg er fremragende Real Madrid, det her. Du skal have en angriber, der sidder derude med et smil og er klar til at ofre forholdet. Og han er klar til det hele. Ikke? De betaler en lille fee til Spanjol her. Han går ned i løn og så videre. Han er bare glad for at være der. Det bliver ikke bedre end det. Det gør det altså ikke som anden angriber. Det gør det altså ikke, Bebe. Det er perfekt. Fordi han ved godt, han ikke er første valg. Og han er klar til at yde det, der skal ydes. Han forventer ikke, at han skal starte inden. Han kommer ikke til at brokke sig, hvis han ikke starter inden 10 kampe i træk. Han sidder og venter på sin mulighed. Det er det, han sidder og venter på. Og han er klar til at yde, hvad han skal forholde. Det er perfekt, det her. Det er sådan en anden griber, alle hold gerne vil have. Så det er rigtig godt. Ikke? Real Madrid signer ham jo ikke uden grund. Det er jo ikke, det er jo fornuftige folk i ledelsen i Real Madrid. Det ved vi. De er jo ikke dumme, de er ikke dumme i hovedet, hvad? Så rigtig, rigtig lækker det her. Rigtig lækker, ikke? Nå, Declan Rice, ikke? Crucial Days, havde vi den i går? Det tror jeg ikke, vi havde 9 timer siden. Ja, Arsenal vil gerne være hurtig, ikke?
for at undgå overraskelser, ikke? Ja, 80 millioner budgettet, ikke? Personal terms almost agreed, ikke? Og Manchester City, de vil også gerne have Rice, de spurgte på status på Rice her i fredags, 2 dage siden, ikke? De venter på Gündogan, han beslutter sig. Jeg tror, at Gündogan, han er færdig i Manchester City. Det må vi formode. Nu har de won the treble, ikke? Og ja, han vil jo gerne til noget andet. Han vil jo gerne til en rigtig klub. Ikke det der plastikolighed, vel? Det vil han gerne, ikke? Det kan vi ikke tage os af, vel? Og det kan vi heller ikke tage det her, vel? Det var ham der, det var ham der var ung, ikke? Var det ham, der var 15 og sådan et eller andet, så det kan vi heller ikke tage os af. Vi kan ikke tage sig folk, der er 15 år. Vi kan ikke tage sig fodspil 15 år. Kom tilbage, når du er første hold, når du er 17 år. Så kigger vi på det, men ikke før, vel? Og Kimi J, den er færdig, ikke? Og vi ved også godt, at Kulusevski skifter på en permanent aftale til Tottenham, ikke? Han var ejet Juventus, ikke? Hurtigt videre, baby. Hurtigt videre. Og sidste år, hvis du har glemt, hvad der skete med Cucurella sidste år, så var det Cucurella. Han havde jo Graham Potter i Brighton. Han var meget, meget, meget varm på transfermarkedet. Han er gammel Barca, gider ham her. Han spiller ungdomsafdeling i Barca. Jeg ved ikke, om han spiller gammel Barca, det kan jeg ikke huske. Men det var altså... City ville virkelig gerne have ham her. City ville virkelig gerne have ham, men til sidst var de klar til at betale de der 60 millioner, ikke? 60 millioner. Det var de ikke klar til. Jeg betalte, de tror gerne, de ville betale 40 eller et eller andet, jeg kan ikke huske præcis prisen et år siden, men vi var helt sikre på, at han skiftede til City, og så kom Chelsea ind og købte ham i stedet for, og nu tænkte vi, hold op, det her, det er varmt, ikke? Og så er det altså en 12. plads, ikke? Så derfor så Chelsea er desperate for at sælge ham nu, og Newcastle er klar til at sige haft, det kan jo godt være lort i Chelsea, og så være en gud i Newcastle. Det kan det jo godt, ikke? Men vi troede i hvert fald, Cucurella her, at det ville være varmt, det her. Og jeg tror også, jeg spillede ret godt de første kampe med Chelsea sidste år, hvis jeg husker rigtigt. Det var ikke så godt, det her. Men de er heller ikke så varme på transfermarkedet Chelsea. De ved ikke rigtigt, hvad de laver, du ved, hvad. Det er ham, den nye ejer der, han er ikke for varm, vel? Man skal altså vide, hvad fanden man laver, du ved, ikke? Så ja. Han skiftede, han var lige ved at skifte til Manchester City, men ja. Han stoppede også med at bruge bakker, Guardiola, ikke? Så ja, kæmpe flop her, Cucurella. Måske bliver det bedre, det kan godt være, det bliver bedre, det må vi se, ikke? Fuha, Al-Hilal er enig med Koulibaly, personal terms, ikke? Han troede jo også, han skulle skifte fra Napoli til Chelsea, nu tror han, det skulle være rigtig godt. Det der så skete, det var, at Napoli vandt mesterskabet for første gang i 33 år, uden Koulibaly, og Chelsea sluttede på 12. pladsen, mine damer og herrer. Au, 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 den er fandme grim. Nej, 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 den er helt galt. Den er helt, helt galt. Det er jo forfærdeligt, man kan godt forstå, at han gerne vil videre med. Altså, så er det rappen, det er selvfølgelig ikke kedeligt, men ja, puha. Sæt mig i nedtur. Man tror, man skal skifte til Premier League, og nu skal man virkelig ramme den, ikke? Napoli er med skæft første gang i 33 år, og så 12 pladsen. Føj, for satan, mand, det er skidt, ikke? Og ja, den tror vi ikke på, hvad? Vi tror ikke på, at United er klar til at betale 45 millioner for Pickford. Det tror vi ikke på. Pickford, han er selvfølgelig, det vil han selvfølgelig være glad for. Han spiller jo i Everton. Det er klart, de kæmper med nedrykning. Men ja, jeg tænker, at Pickford ikke er vejen frem for United, så det håber jeg ikke, min lemmer her, vel? Det håber jeg ikke. Det er shit, mand. Det håber jeg virkelig. Det vil virkelig være en depression. Det vil det virkelig, ikke? Så den tror vi ikke rigtig på. Der står ikke noget med den Aarhus Romano. Vi skal også huske det her. Altså, vi skal huske, når vi kigger på den her side her, så skal vi huske på, at ja, det er rygter, ikke? Og herovre Romano, det er fakta, ikke? Romano, det er fakta, og den her, det er rygter. Det skal vi huske på, ikke? Også den næste, vi kigger på, ikke? Romano, han ved, hvad det er 100% rigtigt, det han skriver. Det her, det er, der er noget af det rigtigt, ikke? Så ja, rolig nu, ikke? Kulusevski rammer den, ikke? Og så de har ikke været så aktive, de her, lige nu. Så ja, vi faktisk ikke gået glip af ret meget lige nu, faktisk. Det er vi ikke. Så der sker ikke så meget nu, altså, transfervinduet. Altså, der sker ikke. Altså, der sker ikke vildt meget. Det gør der ikke, Bebe. Det gør der ikke. Ikke vildt. Ikke vildt meget. Det er lidt stille, ikke? Vi havde den ikke over at sige, ja, der er ikke rigtig noget. Harvest venter på at se, hvad der sker, ikke? Der sker ikke så meget transfervinduet lige nu. Det gør der ikke. Der sker jo noget, jo, kan du se. Men det er ikke det der...
Nogle gange så er det jo, så vågner vi op, så er der en 3-4 bomber på en dag, du ved, ikke? Men det kan komme når som helst. Det kan komme når som helst, og det er vigtigt, at vi lige holder øje, ikke? Så lad os lige tage seneste nyt i United Land. Ja, United kan jo ikke sign declarise, jeg ved ikke, hvorfor de skriver det. Du ved, hvad? Så vil de give, så står det her, United kan ikke give dem her Maguire. Det er rigtigt nok, det vil de gerne, ikke? Så også de gerne vil give dem Bissaka, ikke? Det bliver en for kompliceret deal, og få dem den vej, og Maguire vil ikke skifte, og så videre, og så videre, ikke? Så derfor så, ja, der står heller ikke noget her over med Romano, ikke? Der står her Romano, vi har lige haft den med Declan Rice, vi havde den jo hernede, ikke? Vi havde den jo hernede, ikke? At man kan så sige, de spørger, hvordan det går med Declan Rice, men der står ikke noget omkring United. Ja, selvfølgelig er United interesseret, men hvem fanden er de ikke interesseret i, vel? Ikke? Så når der står her, du ved ikke, nu må vi se, om Glazer-Vin bliver eller ej, hvad? Nu må vi se, om de så kan få Declan Rice. Jamen, det kan de ikke, fordi klubben er i kaos. United er kæmpe kaos. Derfor så skifter han til Arsenal. Jeg tror ikke, han skifter til Manchester City. Hvis han skifter til Manchester City til sidst, så fucking flækker jeg og griner, ikke? Det gør jeg, ikke? Det kan også godt være, de skal med Phillips, City. Det kan godt være også, ikke? Ja, så det her, det er noget fis, ikke? Og her igen, til Hax vil gerne gå ind og byde på Declan Rice, men når der står de 100 millioner, måske 110, 100, eventuelt 20 for Declan Rice, så er de igen, så er de igen noget lort, ikke? Fordi at, når, altså, så er det hele transferbudgettet, der ryger på Declan Rice, så er der ikke råd til noget som helst andet, og de skal jo have en angriber og en midtbane, ikke? Så ja, den kommer ikke til at få Declan Rice med dem her. Der er ingen chance i United, så. Og det er jo sådan, at hvis man læser det, så kan man tænke, nå, det ser spændende ud, og måske kan United noget. De kan ingenting, vel? Hvis du læser om meget nogen, så ved du, at så kan de ingenting, vel? Så hey, hvad så? Så kører vi. Der er ingen chance for noget lækker overhovedet. Intet lækker, vel? Og ja, Bruno scorede 2 mål i går, og en assist. Ja, slap nu af, det er fint nok, ikke? Det er fint nok. Ja, ja, det er okay, ikke? Og så er der ikke rigtig andet end landet. United interesserer, ikke? Hold nu kæft, mand. Lad os se, når der kommer noget konkret på bordet, ikke? Chelsea er under pres for at hvad hedder det, få penge ind. Det er rigtigt, ikke? United, de tror, at de kan få Mount for 50 millioner. Ja, det tror jeg heller ikke på, vel? Det tror jeg heller ikke på, vel? Så ja, sker ikke så meget nu. Det gør der ikke. Vi er ikke ude i sådan en halv times video, hvor vi virkelig kan gå i dybden. Men lad os se, hvad der sker senere på dagen. Og der er jo faktisk også en lille fodboldkamp, som jeg regner med at se i dag. Ikke? Kroatien mod Spanien. Ja, Kroatien mod Spanien, Beppe. Jeg har ikke lige fået lavet en prediction på den. Det kan vi stadig nå, men det er ikke sikkert, at jeg får det gjort. Ikke? Holland mod Italien. Her tænker jeg ikke, at jeg skal se... Jeg tænker ikke, jeg skal se den her tredje. Det er lidt kedeligt, ikke? Det er lidt kedeligt, ikke? Så Nations League, det er okay, uden at vi rigtig kommer op og støder. Man kan også se på stadion og så videre. Folk vil gerne se det, men ja, det er det kogt, ikke? Og så har vi selvfølgelig lige i morgen Danmark-Slovenien, babe. Føj for helvede, ikke? Her står possible lineup, ikke? Ja, det kan være, at man bare spiller med det samme igen, julemand. Det kan godt være, ikke? Sesko her, han ville United gerne have haft det sidste år. Han er 2 meter eller andet. Skal vi se, hvor høj han er? Han er 2 meter, så skal vi se. Altså, jeg ved ikke, om han er over 2 meter. Okay. 1,95 er han her, så jeg skal, ikke? 1,95. Han er en ordentlig missekat her. Han er kun 20, ikke? Han er kun 20, så jeg skal her. Kun 20, så ja. Det bliver ikke nemt. Må slå vinge med dem her. Jeg skal se, hvor andre vi kender. Verbit, han er en gammel FCK-spiller. Verbit, han er det. Er det? Det synes jeg kan huske. Jo, det er også et FCK-billede. Det er FCK-billede her. FCK, ja. 2017, okay. Ja. Ja, okay. Gammel FCK-mis. Okay. Er der andre, vi kender? Måske ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt, Beppe. Så jeg ved egentlig ikke, hvor gode de er i Slovenien her. Men jeg ved i hvert fald, at det bliver ikke nemt. For Danmark er jo, som sagt, ikke... særlig god. Det ser vi på i morgen, Beppe, og så håber vi, der sker et eller andet voldsomt transfervarker. Men ja, det startede lige her for nogle uger siden, var vi jo helt oppe at ringe med store transfernyheder hver dag. Men lige nu, der er det stille og roligt. Der sker stadig varer, men der er ikke de der gigabomber lige nu. Vel, men det kan ske
når som helst, hvor som helst. Ikke? Vi snakker ved senere på dagen, hvor vi rammer transferlæggeren, ikke, Babbe? Ses på grillen, ikke? I oven, husk det nu, fra satan, der er Danmark og Slovenien. Holy shit, man. Hey.